Dirk Passer spiller millionæren, der får en lærdu i hovedet og mister hukommelsen. De kan se den danske forvekslingskomedie Pigen og millionæren om lidt. Søndag startede vi en lille kampagne i Dusino, hvor vi kastede en terning. Den landede på 10, og det ganger vi med 50.000 kroner, således at der er 500.000 kroner ekstra i første præmiepuljen i Dusino den 31. i 5. Så husk at gå ned til tipsforhandleren og spille med i Dusino, så kan det være, at det er dig, der kan gøre drømme til virkelighed. Hvis vi overhovedet skal gå ud og forkynde evangeliet, så bliver vi nødt til at flytte vores egne grænser. Vers og viser om, hvor herre besøger Grenå på Djursland. Dem, der flød, det var hekse, og dem tørrede han sig på bålet. Og dem, der sank til bunds, de var uskyldige, og de druknede, og så var man også af med dem. Mød gårdejer Jakob Højlund og lyt til verdensmusik i morgen på DR1. Altså, vi prøver ikke. Vi snakker nærmere negativt, og det forstår man ikke overfra. Og kanskje derfor vil det vores sprog ikke er så mangfoldigt med pine ord. Så i de fleste politikerne på Bornholm, de kommer faktisk overfra, fordi de kan præge og præge og præge i det uendelige, uden at sige en skid. Sådan ser programmet ud for i morgen aften. Der er familiekomedie med Madsen og Kompagni kl. 20, hvor Kisser fejrer sin fødselsdag. Og 21.15 er der også fødselsdag. Esbjerg Musikhus fejrer sin etårsdag med en ønskekoncert. Radioens underholdningsorkester spiller, og blandt solisterne er Eva Madsen og Paul Dissing. Sharon Stone har hovedrollen i det engelske kærlighedsdrama Tårer i regnen kl. 22. Og 23.40 kommer Cordelia på sporet af en slibrig sag om sexchikane. Lige nu på DR1 er vi klar med aftenens første film. Dirch Passer og Birgitte Price har hovedrollerne i komedien Pigen og millionæren.